Ja, velkommen tilbage fra pausen. Vi sluttede lige inden pausen med at se, at for Arendt er det et afgørende oplevelse og en afgørende erfaring i hendes liv, at hun får nogle meget klare retningslinjer fra sin mor om, hvordan hun skal forholde sig, hvis hun bliver drillet eller angrebet, hvis hun kommer ud for antisemitiske bemærkninger. Og vi så på dette helt afgørende, nemlig at man skal forsvare sig som det, man bliver angrebet som, altså som sig selv, og ikke som noget andet, ikke ud fra højere kategorier. I første omgang er dette jødiske spørgsmål imidlertid ikke særlig relevant. Arendt begynder på universitetet i 1924, og årene fra 1924 til 1929, det er Weimar-republikkens gode år. Altså der kommer en stabilisering af økonomien, og der kommer også en stabilisering af det politiske liv. Og det betyder, at 1924 til 1929, det er faktisk nogle ret gode og stabile år i Weimar-republikken. Og Arendt kan derfor koncentrere sig om det akademiske i stedet for det politiske og det personlige. Det gør hun ved universitetet i Marburg, og hun starter der sådan set meget interessant med at læse teologi. Det er jo på en måde en lille smule bemærkelsesværdigt for en ung jødinde. Men det skyldes noget, som jo selvfølgelig ikke er uden betydning her i Danmark. Det skyldes nemlig, at hun er blevet meget optaget af Kierkegaard. Det kan være en lille smule svært at forstå, men på en måde, en vis forstand, er Kierkegaard faktisk en tysk filosof for 1920'erne. Det er der, han bliver relevant, det er der, han bliver opdaget af en lang række filosofer og teologer, i første omgang nogle eksistentialistiske tænkere, senere hen nogle teologer, det der hedder dialektiske teologer, altså Barth og Bultmann, nogle af de toneangivende teologer i den protestantiske verden i det 20. århundrede, de er begge to, altså Barth og Bultmann, meget optaget af Kierkegaard, og så nogle af de største filosofer, det er blandt andet selvfølgelig Heidegger, og så Jaspers også, Karl Jaspers, bliver også en slags eksistensfilosof. Dette at Kierkegaard først sådan set bliver en stor filosof i 1920'erne og gør det igennem de her tyske teologer og tænkere, det kan man altså se bevist på Frederiksberg. Jeg plejer altid at sige, at det er på Frederiksberg, man får enhver sandhed, og det gør man også den sandhed, at Kierkegaard faktisk først bliver berømt i 1920'erne. Og det kan man simpelthen se på det frederiksbergske vejnet. Der er en lang række veje på det indre Frederiksberg, som har navne efter store personligheder i Danmark i 1800-tallet, Steffensgades og Grundtvigsvej og H.C. Ørstedsvej, og man kunne også tro Bylovsvej, men det har nu en anden historie, det var en jurajer, der hed Bylov. Men der er alle disse veje, som beretter om de her store filosofer og teologer og åndspersonligheder i Danmark i 1800-tallet. Men hvad glemter ved sit fravær? Ja, det gør en Kierkegaard-vej. Og det er simpelthen fordi, at da man i slutningen af 1800-tallet lavede dette kvarter på Frederiksberg, der var Kierkegaard ikke nogen stor tænker. Han var simpelthen ikke værd at nævne. Altså, man har en Münstersvej og en Martinsensvej, altså to af biskopperne, ikke? Dem som Kierkegaard var optaget af, men man har ikke en Kierkegaard-vej. Man mente simpelthen ikke, at Kierkegaard var en lige så stor figur som Münster eller Martensen eller Steffens, for eksempel den filosof, der introducerede romantikken i Danmark. Men det blev Kierkegaard altså stor, det blev han altså i Tyskland i 1920'erne, og det kan vi faktisk se på noget af det, som Arendt skriver i, hvad hedder det, i 1932, altså på et ret tidligt tidspunkt, noget af det første, vi har sådan, som hun har udgivet, den lille artikel, hun skriver i Frankfurter Zeitung, som på det her tidspunkt var en meget væsentlig liberal avis i Tyskland. Og der skriver hun om Kierkegaard, at hvis vi skulle skrive med fokus på historien om hans ry i Tyskland, ville kun de seneste 15 år interessere os, men i disse år er hans ry til gengæld vokset forbløffende hurtigt.
Dette ry hviler på mere end opdagelsen og den forsinkede anerkendelse af en stor mand, der i sin egen samtid uretmæssigt blev ignoreret. Vi forsøger ikke blot at rette op på det, at vi ikke har ydet ham retfærdighed tidligere, og så kommer det helt afgørende. Kierkegaard taler med en nulevendes stemme, skriver Arendt, altså her i 32. Han taler til en hel generation, der ikke læser ham af historisk interesse, men af intense personlige grunde. Mere res agitur, historien handler om mig, skriver Arendt, altså om hver enkelt. Det betyder altså, at på grund af denne optagethed af Kierkegaard, så vil Arendt læse teologi, og det gør hun også, og hun får faktisk en af dem, jeg nævnte før som lærer, nemlig Bultmann. Men hun får jo også en anden lærer samtidig, og det er jo selvfølgelig Martin Heidegger. Og mange år senere i forbindelse med Heideggers 80-års fødselsdag i 1969, så gengiver hun, hvad det var, som Heidegger betød for en hel generation af studerende. Det er der ingen tvivl om, at hun har ret i. Altså, alle hørte rygtet om denne person i Marburg, at der var et eller andet ved ham. Og det, hun gengiver, det er, at hun siger, at det, der var det særlige ved Heidegger, det var, at med ham blev filosofien atter levende. Hun siger og skriver, at den tyske filosofi var, og det er jo så set også rigtigt nok, var meget stivnet i en skolefilosofi på det her tidspunkt, altså blandt andet neokantianisme, men altså en meget sådan skoleagtig, rigid form for filosofi. Og der siger hun, at det, der skete med Heidegger, det var, at når man for eksempel læste en dialog af Platon i Heideggers forelæsninger, så læste man den ikke som noget, der skulle læres udenad eller ses udefra, men man læste ved at gennemgå eller gentænke hele den problemstilling, som Platon gennemgik. Så. Hun skriver det på den her måde, tager et lidt længere citat, det er noget, hun gengiver altså i 1969. Det rygte, der lokkede disse mennesker til privatdocenten i Freiburg, på det tidspunkt er det Freiburg, og noget senere til Marburg, fortalte, at der var en, der levede op til det mål, Husserl havde proklameret. Dette mål, det var Husserls slagord til sagen selv. At der var en, som vidste, at det ikke er noget akademisk spørgsmål, men et anliggende for tænkende mennesker, og at de ikke blot havde været det siden i går eller i dag, men i tid og evighed. At der var en, og så kommer noget, der sådan set er ret væsentligt i forhold til også at forstå hele ånden omkring 1. verdenskrig, som netop fordi tråden til traditionen var blevet drevet over for ham på ny opdaget fortiden. Altså her ligger der faktisk en sådan, hvad skal man sige, en helt gengivelse af, hvad der er situationen omkring 1. verdenskrig. Nemlig dette, at 1. verdenskrig er et så stort brud, at traditionens tråd bliver revet over. For Arendt og for Heidegger bliver dette, at traditionens tråd bliver revet over, imidlertid anledningen ikke til at forkaste fortiden, men anledningen til at tage traditionen op igen. Men nu kan man gøre det friere, fordi man ikke længere, om jeg så må sige, har fået foreskrevet en bestemt udlægning af traditionen, fordi at traditionens tråd er gået i stykker. Så man nu kan man forholde sig mere frit til de overleveringer, som historien har givet os. Og så fortsætter hun. Teknisk afgørende var det, at man for eksempel ikke talte om Platon og fremlagde hans idélære, men at man gennem et helt semester, skridt for skridt, fulgte en dialog og stillede spørgsmål til den, så der til sidst ikke var nogen tusindårig lærdom, men kun en yderst samtidig problemstilling. Rygtet fortalte det ganske lige til, tænkningen var atter blevet levende.
Fortidens visdomsskatte, som man troede døde og borte, er blevet bragt i tale, hvorved de har vist sig at rumme helt andre ting, end man så mistroisk havde formodet. Er der en lærer? Måske kan man lære, hvad det vil sige at tænke. Altså det, som jeg også sagde i første lektion, at tænkning er altid levende tænkning, det er altså noget, hun i en vis forstand allerede har lært af Heidegger her i 1924. Men, og det er jo det, vi skal hen til. Det er ikke kun Heideggers tænkning, hun får et videnskabeligt forhold til. Jeg plejer altid at sige, at filosofien er meget begrænset på det, man kunne kalde petitjournalistik. Altså, der er meget, meget lidt altså, interessant ved filosofernes liv. Jeg tror faktisk, det er Heidegger, der et sted skriver om Aristoteles. Han blev født, levede og døde. Og så var der ikke mere at sige om det. Der er en, jeg tror det er Pierre Abelard, der bliver kastreret af sin svigerfar, så der er engang imellem noget, og så er der selvfølgelig Simone de Beauvoir og Sartre, og sådan. Der er engang imellem noget, men der er ikke så meget igen. Og derfor er det jo rart, at der er noget med Heidegger og Arendt. Fordi det, der jo sker, det er, at de indleder en affære. Der bliver altid at sige, at det er jo noget, der ikke sker på danske uddannelsesinstitutioner, men det sker i Norge og Sverige og Tyskland, og så må vi jo tænke lidt på dem. Det, der bare er det lidt ærgerlige, eller beklagelige ved det, det er, at Heidegger jo strengt taget er gift, og han har ovenkøbet to børn, og det betyder altså, at de må opgive forholdet. Man kan sige, at i første omgang, inden vi går lidt videre med det, så kan man sige, at Arendt blev dybt præget af Heidegger. Det er der altså overhovedet ikke nogen tvivl om. Hvis man læser Arendts skrifter, så kan man se, at de antikke græske tænkere betyder enormt meget for Arendt. Og det tror jeg kan have noget at gøre med dette, at Arendt læste netop Platon og Aristoteles hos Heidegger i 1924-25. Det har så været nødvendigt for Arendt at erobre disse tænkere ud af den udlægning, som Heidegger lavede af dem. Og derfor har hun måttet beskæftige sig særligt meget med netop disse tænkere. Og man skal altså ikke læse så meget Arendt igen, før man opdager, at især Aristoteles og udlægningen af Aristoteles som politisk og pluralistisk tænker, at den er ganske afgørende for Arendts tænkning. Og det tror jeg, det er fordi, at Arendt har fundet Heideggers læsning så enormt fascinerende, men Heidegger er nået frem til et resultat, som er utåleligt for Arendt. Altså hun kan simpelthen ikke acceptere den vej, som Heidegger er gået, og derfor må hun vinde disse filosofer tilbage fra Heideggers udlægning. Man kan faktisk sige på en anden måde, at til sammen, eller det er noget, som Safranski, den tyske filosof Safranski, har sagt, at på en måde udgør Heidegger og Arendt en helhed. Altså han skriver direkte et sted, at først med Arendt kommer der en helhed ud af Heideggers filosofi. Og det tror jeg på en måde, der er en lille smule rigtigt i. Altså egentlig kunne jeg godt tænke mig at udfolde det her lidt mere, men måske vil jeg gøre det på et senere tidspunkt. Fordi jeg tror egentlig, at man kan læse Arendt rigtig meget ud fra de tænkere, hun slås med og er i miljø med her i 1920'erne. Det er jo tit i 20'erne, også for filosofer, at de får deres afgørende prægning. Og der tror jeg, at der er nogle træk ved Heideggers tænkning, som Arendt har fundet fascinerende, men på en måde utilladelig eller utilfredsstillende. Altså det er et sted, hun ikke ønsker, at filosofien skal ende. Og derfor har hun måtte gå helt tilbage
til den inspiration og tænke disse tænkere på en måde, så de kan sige noget, som ikke ender i den heideggerske filosofi. Det, der selvfølgelig gør relationen mellem Arendt og Heidegger endnu mere prekær, det er, at Arendt er jo jøde, og i 1933 så melder Heidegger sig ind i nazistpartiet og bliver i den forbindelse rektor, blandt andet i kraft af, at en socialdemokratisk rektor må vige pladsen af politiske grunde. Og i den forbindelse holder han en meget berømt rektoratstale. Han bliver dog ikke rektor, forbliver ikke rektor så længe, og går faktisk ud af det her politiske engagement. Og der er en meget sjov historie om det, fordi at Platon havde også på et tidspunkt forsøgt at engagere sig i politik i bystaten Syrakus på Sicilien, og måtte flygte fra dette forsøg med livet som indsats. Faktisk han var i fare direkte. Og da Heidegger vender tilbage til sin lærergærning, sin professorstilling, efter at have haft dette politiske engagement som rektor, så bliver han af sine kollegaer mødt med ordene tilbage fra Syrakus. Og det er sådan en sætning, der viser filosofernes meget uheldige erfaringer med at engagere sig direkte i politik. Der har jo siden dengang, så har der cirka hver tiende år været en eller anden fransk historiker, der har opdaget, at Heidegger var nazist. Og da mange journalisters erindring er på 9 år, så vil der hver tiende år være en artikel i aviserne om, at Heidegger var nazist. Det var han på mange måder også, og for nogle år siden kom der det, der hed De Sorte Hæfter, som viste, at han måske også var det i en lidt mere radikal grad, end man hidtil havde været klar over. Men Arendt mener faktisk ikke, at han er nazist. Hun skriver et sted, at Arendt, eller Heidegger, er måske ikke nazist, men han er i stedet for, måske skriver hun, romantiker, og så siger hun, at det kan på en måde være lige så slemt. Heidegger er virkelig, og så skriver hun en parentes, hvor der står, lad os håbe det, den sidste romantiker. En utrolig talentfuld Friedrich Schlegel eller Adam Müller, så at sige, hvis fuldstændig mangel på ansvarsfølelse kan tilskrives en åndelig koldhed, der delvis skyldes genialitetens vildfarelse og delvis fortvivlelse. Det er så kontroversielt, men altså, jeg tror, hun har ret i noget af dette med det romantiske. Altså, Heidegger har en lang række træk, som han deler med romantikken, blandt andet dyrkelsen af geniet, og det er måske lidt i hans tilfælde ham selv i egne øjne, men også sådan en dyrkelse af jorden, er det, altså blod og boden, ikke? Af hjemstammen, heimat, ikke? Af det oprindelige, af bunden i modsætning til byen, af naturen i modsætning til civilisationen, osv. osv. Og dette er på næsten parodisk vis gengivet af Heidegger selv, altså i et lille skrift, han skriver i 1934, altså nogenlunde den periode, hvor han er rektor ved universitetet, der hedder en lille skrift, der hedder Skaberisk Landskab, og det er så selv sigende, det er kun et landskab, der kan være skabende, det kan byer ikke. Og så har den den herlige titel, Hvorfor bliver vi i provinsen? Og dette lille skrift slutter af med følgende lille stykke. For nyligt modtog jeg det andet kald til Universitetet i Berlin. Ved en sådan lejlighed trækker jeg mig ud af byen og tilbage til hytten. Jeg hører, hvad bjergene og skoven og bondegårdene siger. Altså det her kan jo ikke være mere romantisk, ikke? Hvem skal man tale med, når man skal tale med nogen? Man skal tale ikke med de snakkende folk inde på caféerne i byerne, ikke med sådan en café latte figur. Nej, man skal tale med bjergene og skovene og bondegårdene.
Og så kommer det naturlige opfølgning på det. Herude møder jeg min gamle ven. Og hvem er hans gamle ven? Jo, en 75-årig bonde. Han har læst om Berlinkaldet i avisen. Hvad vil han sige? Og en sådan kulturradikal for byerne vil jo plapre løs, ikke? Men det gør den her bonde ikke. Han lader sine klare øjnes sikre blik glide langsomt ind i mit, holder munden stramt lukket, lægger sit trofastsindige hånd på min skulder og ryster næppe mærkbart på hovedet. Det betyder ubønhørligt nej. Bedre bevis på, eller eksempel på, at Heidegger har meget stærke romantiske åre, kan man vel næppe ønske sig. Men som sagt mener Arendt ikke, at Heidegger er nazist. Det, der bekymrer hende, det er, at han ikke har noget værn mod nazismen. Det er i øvrigt noget, der bekymrer hende om ved skal man sige, det intellektuelle miljø i mellemkrigstiden på mange områder. Hun citerer et sted en af hendes venner, den østrigske litterat Hermann Brock, som jo var flygtet til USA, ligesom hende, der kalder mellemkrigstidens Wien for et etisk vakuum. Altså, der var ikke nogen ansvarlig etisk og politisk tænkning blandt de intellektuelle i 1920'erne. Det samme gælder, det er måske en lille smule interessant, det samme gælder ifølge Arendt efter 2. verdenskrig, hvor hun mener, at rigtig mange af de franske intellektuelle og de venstre intellektuelle ikke havde noget værd mod det totalitære i sovjetkommunismen. Det er noget, vi måske lidt mindre, hvad skal man sige, tematiserer. Vi er mere vant til at tematisere Heidegger, nazismen osv. Vi tematiserer ikke så meget Sartre og sovjetkommunisme, eller hvem det nu ellers kan være. Heidegger mener, at dette værd, altså manglende værd mod nazisme eller mod totalitær tænkning, det skyldes, at disse tænkere har forladt, ja faktisk det jeg tematiserede i første lektion, har forladt i for høj grad det daglige, det nære, erfarede, levede virkelighed, og er gået ud af en tangent i den rene spekulation, kan man sige. Og der elsker Arendt at fortælle den historie, som Platon fortæller om den vestlige verdens allerførste filosof, Thales for Milet. For at forstå historien skal man lige erindre sig, at i middelalderen og i antikken, så symboliserede fikstjernerne, det symboliserede den evige orden. Og Platon fortæller om Thales fra Milet, altså denne filosof, der var så optaget af at kigge på stjernen, studere den evige orden, at han faldt i en brønd. Og det er jo en enorm ydmygende fortælling for filosofien, altså at filosofien starter med, at den første filosof er så verdensfjern, at han ikke ser det, der er lige foran fødderne på ham. Og hvad der er værre, det er, at der er en tjenestepige, der står og bevidner dette optrin og falder op af grin. Og Arendt skriver, at man må være i stand til at grine sammen med denne tjenestepige. Og så skriver hun i øvrigt, at Kant har været den eneste, altså Manuel Kant har været den eneste filosof, der har haft denne evne til at grine med tjenestepigen. Lidt ærgerligt for os, det er, at Kant faktisk fortæller en tilsvarende historie om Tycho Brahe, som jo er en af vores relativt få store åndspersonligheder, i hvert fald på europæisk niveau. Og hun fortæller, at Tycho Brahe engang skulle over et landområde i mørke, og overfor sin kusk insisterede på, at det var ham, der skulle styre. Fordi han havde jo forstand på stjernerne, og så svarede kusken, Guder her auf dem Himmel mögt ihr euch wohl verstehen, hier aber auf der Erde seid ihr ein Narr. Altså gode herrer, det er meget muligt, at de har forstand på stjernerne, her på jorden er de imidlertid intet andet end en nar. Heidegger kan jo siges at være eksemplet
par excellence på, at tænkere kan gå for langt ud i mystik og i spekulation, og på den måde gå fejl af det politiske. Det er dog værd at tænke på, at på trods af dette, så bevarer Arendt hele livet igennem en forbindelse med Heidegger, da hun vender tilbage til Europa på besøg efter krigen, så opsøger hun sin gamle ven Heidegger og mødes med ham igen. Heideggers kone Elfrida, hun har dog hørt om denne forbindelse, de havde i 20'erne, og derfor får de ikke lov til at være alene. Og da Arendt dør, har hun tre fotografier på sit skrivebord. Et af sin mand, et af sin mor, og så et af Martin Heidegger. Men hvis vi vender tilbage til 1920'erne, så da Arendt må forlade Heidegger og holde op med at studere under ham, så kommer hun til at læse i første omgang under Husserl, som er fænomenologiens store mand på det her tidspunkt, men derefter under Karl Jaspers. Og det, hun beundrer hos Karl Jaspers, det er noget, som hun mente ikke at finde hos Heidegger. Det var dels personlig integritet, og så var det kærlighed. Heideggers filosofi er ifølge hende, altså ifølge Arendt, ohne Liebe, og derved også unliebenswürdig, altså ikke værdig til kærlighed, altså uelskværdig, kan man faktisk sige på dansk, ikke? Og ordet kærlighed optræder faktisk kun én gang i Sein und Zeit, som er Heideggers hovedværk, og der i en fodnote. Man kan sige, at det, der sker med Jaspers under nazismen, det er, at han indtræder i det, der hedder, altså modsætning til Heidegger, engagerer han sig ikke i DNSAP, men indtræder i det, man har kaldt indre immigration. Efter krigen, så bliver Jaspers hjem noget helt afgørende for Arendt. Hun siger, at det at komme til Jaspers hjem, det er som at komme hjem. Altså, at hun føler, at det er et hjem for hende, og hun føler måske også, at Jaspers er den far, hun aldrig rigtig fik, fordi hendes egen far jo døde, da hun kun var ganske ung, og hun ikke havde noget godt forhold til sin stedfar. Filosofisk er det, som Arendt sætter pris på ved Jasper, det er, at Jaspers tænker filosofi som kommunikation. Jaspers har et meget dejligt begreb for, for tænkning, som han kalder liebender Kampf. Og jeg altid synes, det er et virkelig godt udtryk, det er liebender Kampf. Fordi det indeholder to ting, som tænkning og dialogen, kommunikationen, må have for både at være kommunikation og for at være tænkning. Det må være kamp. Men det menes der, at der må være forskellige standpunkter, altså man ikke kan have det samme standpunkt alle sammen. Jeg plejer altid at sige, at der er ikke, og det indrømmer jeg også gerne selv, der er ikke noget mere behageligt end at være i en gruppe, hvor man er enige om det grundlæggende. Fordi man kan få sådan nogle gode samtaler, hvor man bliver enige om, hvor helt utrolig galt afmarcheret de andre er. Ja, men hvad er det for noget? Og de kan jo ikke tænke, og det er jo helt bims det her. Sådan noget, ikke? Altså, der er ikke noget bedre end, altså hvis man gerne vil i godt humør, så skal man da sammen med nogle andre tale lidt om Trump. Ikke? Altså, og så ved man meget sjældent nogen, som vil stille sig op og forsvare ham, og så kan man godt få en god halv time ud af det. Men, som jeg altid siger, på et tidspunkt, så kan man godt mærke, at nu er der ikke rigtig mere energi i det. Ikke? Altså, man kan godt mærke, at det er meget, meget behageligt, det er utroligt lunt, ikke? Men man kan også godt mærke, at man ikke rigtig kommer nogen steder. Så derfor er der kun bevægelse, er der egentlig forstand kun refleksion og tænkning, hvor der er forskellige standpunkter, der kan brydes med hinanden. Platon han sammenligner det faktisk et sted med to, hvad skal jeg sige, to grene, man skal glide mod hinanden, så der kan springe ild.
Så man ikke, og det er det, der menes med det, at du skal have to forskellige ting, så der kan springe ild, altså så der kommer bevægelse og liv i tænkningen. Så derfor skal der være kamp. Men, og det tror jeg faktisk også er ret afgørende i forhold til 1920'ernes tænkning, at denne kamp må være libender. Når jeg siger, at det er lidt afgørende i forhold til hele 20'ernes åndsliv, så er det fordi, at 1. verdenskrig havde sat en scene, som i en vis forstand var meget militant, altså meget martialsk, kan man sige. Og det betød, at rigtig mange tænker, rigtig mange kulturfolk, tænkte kultur og tænkning og politik som kamp. Altså prøv at tænke på bare noget ganske simpelt, hvor mange ungdomsforbund var uniformeret i mellemkrigstiden. Ikke? Altså man tænkte politik som krig eller som kamp. Det er blandt andet noget af, hvad hedder det, noget som en af de helt store tænkere i 1920'erne, var på det politiske område, Carl Schmitt, han definerer simpelthen hvad hedder det, politik som det, der udgår ven-fjende forholdet, eller baseret på ven-fjende forholdet. Så kamp og krig er en meget, meget stærk figur i 1920'ernes åndsliv. Og derfor er det vigtigt, at Jasper siger, ja, der skal være kamp, men denne kamp skal være libender. Og med det menes der altså, ja, der skal være modsætninger, men for at disse modsætninger skal være frugtbare, så er det vigtigt, at modsætningerne har et begær efter også at ville overskride modsætninger, altså ville nå hinanden. Og på den måde skal der altså på en gang være modsætninger, men der skal også være en vilje til at tænke disse modsætninger inden for et grundlæggende fællesskab. Og det tror jeg kommer simpelthen til at betyde så utrolig meget for Arendts tænkning, det her, som hun lærer af Carl Jaspers, at et samfund er for at være et politisk samfund, så er det et samfund, der består af mange forskellige standpunkter, mange forskellige perspektiver, mange forskellige positioner. Men alle disse positioner må dog i allersidste ende være inden for den samme enhed, altså inden for det samme fællesskab. Ikke? De skal ville nå hinanden, de skal grundlæggende være forbundet med hinanden. Det skal grundlæggende være det, vi med et moderne udtryk måske også, et der er meget tydeligt i de her dage under coronakrisen. Man skal også have en sammenhængskraft, som man vil hinanden. Sådan, ikke? I al den diskussion og al den splid og al den kamp, man skal have, så skal man også ville hinanden. Og det er det, som Jaspers udtrykker, det er det, som han vil, det er den måde, han tænker på. Hun skriver om Carl Jaspers, at grænseløs kommunikation, der på en og samme tid kendetegner troen på alle sandheders forståelighed og den gode vilje til at åbenbare og til at lytte, som den primære betingelse for alt menneskeligt samkvem, er en vigtig, måske det vigtigste begreb i Jaspers filosofi. Pointen er, at kommunikation her for første gang ikke bliver betragtet som udtryk af tanker, altså kommunikation er ikke noget, der udtrykker nogle tanker, og dermed som sekundær i forhold til tænkningen. Sandheden selv er kommunikativ af karakter. Den forsvinder og kan ikke erfares uden for kommunikation. Inden for den eksistentielle sfære er sandhed og kommunikation det samme. Sandhed er det, der binder os sammen kun i kommunikationen mellem samtidig såvel som mellem de levende og de døde, åbenbarer sandheden sig selv. Altså det, som Arendt mener, det er, at der ikke først er en sandhed, og så kan man kommunikere den ud, og det som Jaspers mener. Nej, sandheden findes kun i samtalen, i dialogen, i forbindelsen mellem og livet mellem forskellige standpunkter. Det er jo egentlig det, som Grundtvig synger om, når han siger, med venner i lys vi tale, men det er sådan set også det, som Immanuel Kant skriver et sted, som er vigtigt, tror jeg, for Arendt. Han skriver, ganske vist siger man, at en højere magt nok kunne fratage os friheden til at tale eller til at skrive,
men aldrig til at tænke. Det lyder meget rigtigt, ikke? Altså selvom der er en eller anden diktator, der siger, at vi må ikke åbenbare vores tanker, vi må ikke formulere dem, vi må ikke sige dem, så har vi dog stadig ret til at tænke, som man vil. Ikke? Man binder også på mund og hånd, men man kan ikke binde ånd. Men det siger Kant, det kan man faktisk. Fordi Kant siger, hvor meget og med hvilken rigtighed ville vi imidlertid tænke, hvis vi ikke så at sige tænkte i fællesskab med andre, som vi kunne meddele vores tanker, som kunne meddele deres tanker til os. Altså kan man meget vel sige, at den ydre magt, som frariver menneskene friheden til at meddele deres tanker offentligt, også tager deres frihed til at tænke. Altså med andre ord, og det tror jeg er ganske afgørende for Arendt, for Arendt er tænkning et fællesanliggende. Det er noget, man kun i en vis forstand kan gøre i fællesskab tænke. Som jeg sagde før, så er de år, hvor Arendt studerer hos Heidegger og hos Jaspers, det er gode år i Weimar-republikken. Men i 1929 kommer jo krakket i USA, og det forplanter sig meget hurtigt til Tyskland, og så får vi nogle forfærdelige år fra 1929 til 1933, og nogle år, hvor nazismen jo virkelig får fremvækst. Og så bliver det nødvendigt og påtrængende for Arendt at forholde sig til, hvad det vil sige at være jøde i en tysk majoritetskultur. Og meget, meget sigende for Arendt i forhold til det, jeg talte om i første lektion, så forholder Arendt sig til det ved at forholde sig til et konkret liv. Og dette konkrete liv, det er en tysk jødinde, som hedder Rahel von Hagen, og som lever lige omkring år 1800, altså i overgangen mellem oplysningstid og romantik i Tyskland. Og hun lever i Berlin, hun lever faktisk i den gade, der hedder Jægerstrasse, som ligger lige ved Gendarmenmagt, som man kan se eller besøge, hvis man er i Berlin. I Jægerstrasse har hun en salon, og det er et fænomen, der især eksisterer her i slutningen af 1700-tallet og begyndelsen af 1800-tallet, og som i meget høj grad bedrives af jødiske kvinder. Og hvorfor gør de det? Jo, det er fordi, at perioden her omkring oplysningstid og romantikken, det er jo perioden, der går fra, om jeg så må sige det, feudale verden, som var domineret af adelen, til moderne verden, som er domineret af borgerskabet. Men i overgangsperioden har man behov for et rum, hvor både adelige og borgerlige, altså ikke adelige, kan mødes. Og da de jødiske kvinder stod uden for samfundet, fordi jøderne ikke var en del af samfundet, og kvinderne jo heller ikke var en del af samfundet, så kunne de udgøre et neutralt rum, hvor både adelige og borgerlige kunne mødes og tale sammen. Og en sådan salon havde Rahel von Hagen, og det var datidens mest sådan besøgte salon, og den med størst prestige, og der kom altså et hav af forskellige personligheder der, blandt andet en fyrste, så kom nogle af datidens allerkendteste nobiliteter, som brødrene Humboldt, Friedrich Schlegel, Schleiermacher, Goethe, Jean-Paul og så selvfølgelig en masse almindelige borgerlige og adelige. Arendt beskriver Rahel von Hagens liv og beskriver, hvordan Rahel von Hagen i begyndelsen af sit liv forsøger at komme af med sin jødiskhed og ender sit liv med ikke at ville have undværet denne dimension af sit liv. Og det er meget sigende, siger Arendt, at hun ender faktisk med at skrive hebraisk til sin bror i slutningen af hendes liv. I begyndelsen ønsker Rahel von Hagen at komme ud af sin jødiskhed og blive et med den dominerende tyske majoritetskultur. Og dette har Arendt en betegnelse for, eller hun har faktisk to betegnelser for det.
hun kalder det dels undtagelsesjøden, ikke? Det er den jøde, der på det her tidspunkt siger, at jeg kan godt forstå, at I generelt synes, at jøder er irriterende, de har lang skæg og alt muligt andet, men jeg er ikke sådan en som dem. Jeg er helt anderledes, og som Arendt skriver på det her tidspunkt, så havde enhver antisemit en undtagelsesjøde. Altså det minder lidt om, tror jeg, vores undtagelsesgrønhandler i 90'erne, at mange var skeptiske over for indvandrere, men lige deres egen grønhandler var nu god nok. Simpelthen, ikke? Og sådan var en undtagelsesjøde også. Og så skrev hun meget sjovt, at hver antisemit havde en undtagelsesjøde, og hver berlinsk jøde havde to østjøder, som han var en undtagelse i forhold til. Ikke? For der var, det var der også en jødisk menighed i Danmark, det var godt nok lidt senere, men altså der var et skel mellem de gamle jødiske familier, som ofte var sefardiske jøder, altså jøder fra ja, Spanien og Portugal oprindeligt, og så de nye, som var østjøder. Undtagelsesjøde kan man kalde det. Det andet ord, som Arendt bruger, det er parvenyen. Parvenyen er jo en person, som ønsker at blive et med en social klasse, som ligger over ham. Det er faktisk derfor, man kalder det for en parveny, fordi at derved er det på fransk, og så bliver det endnu mere snobbet. Ikke? Man kan også kalde det en opkomling, eller som det hedder i Gammelholte, så hedder det så en opkomling, så man er sikker på, at man tilhører det rigtige segment. Sådan, ikke? Det er en, der stræber efter at blive et med en social klasse, som han ikke oprindeligt er en del af. Det er skildret enormt godt i Dansen med Regitze, hvor sønnen bliver student, og derfor ikke, eller ikke derfor, men derefter ikke rigtig vil være sine forældre bekendt, men hellere vil være en del af det bedre borgerskab. Og så er det skildret med en enorm ondskabsfuldhed af Jan Sonnergaard, i en meget sjov generationsroman, der faktisk handler om min egen generation, derfor kan jeg godt lide den, der hedder Om atomkrigens betydning for Wilhelm Funks ungdom. I den beskrives der en mand, der vil være smart med de smarte inde på 80'ernes store smarte sted, nemlig Krasnopolski inde i Indre By. Og der lyder det sådan her af Jan Sonnergaard: der er jo altid noget fascinerende ved parvenyer og mennesker med en monomant besættelse af at ville op, og når de så samtidig taler Lolland Falskers, bliver det hele lidt morsomt. Og det er så ondskabsfuldt skrevet, fordi at man heller ikke et øjeblik i tvivl om, når man læser romanen, at det er Knud Romer, der sigtes til. Det er en ægte nøgleroman. Der er ligesom to forskellige problemer ved det. Det ene problem, det er, at de andre glemmer jo ikke, hvor man kommer fra. Altså, der er nogle sådan meget, meget gribende billeder af tyske jødiske forretningsindehaver, der i 1933 står foran deres forretninger, og så står de med jernkorset. Fordi det har de fået i 1. verdenskrig, og det er for dem et symbol på, eller et udtryk for, eller et bevis for, at de er tyskere. De har kæmpet for Tyskland under 1. verdenskrig og fået tyske stats anerkendelse, fordi de har fået jernkorset. Og det vil sige, at de opfatter sig selv som tysker, men dem, der brænder deres forretninger af, de opfatter dem jo ikke som tysker. De kan godt huske, hvor det var, de kom fra. Og derfor siger Arendt, at det er altså løgn i en vis forstand at benægte eller tro på, at man kan assimilere sig ind i en kultur fuldt og helt, hvis man nu har en anden baggrund end den, som majoriteten har. Og det betyder altså, at for Arendt er det her en umulig strategi. Altså, og det er jo selvfølgelig en sær umulig strategi på grund af det, som jeg startede dagen med at tale om, eller den her lektion at tale om, nemlig dette, som Arendt får at vide af sin mor, når hun bliver drillet, eller hvis hun bliver drillet i skolen. Man skal forsvare sig som det, man er. Og det vil i det her tilfælde sige som jøde. Men den, der ønsker at assimilere sig fuldstændig ind i majoritetskulturen, han eller hun ønsker jo at komme af med noget af sig selv, nemlig sin baggrund. Og Arendt mener altså, at det er en fuldstændig urimelig og uacceptabel strategi,
At ønske at blive en del af, eller forsøge at blive en del af det hele samfund, til den pris, at man fornægter det, man kommer ud af. Og det betyder altså, at strategien med at blive som den dominerende kultur, den siger Arendt nej til. Hvad skal man så gøre? Ja, det er jo et rigtig godt spørgsmål, og det er faktisk derfor, at vi har en lektion til, eller faktisk to lektioner til, om en uge, altså på tirsdag den 21. april 2020. Så på gensyn om en uge.